Kan du se det? Hej YouTube. Ja. Hej YouTube, ja. What's up, bro? Og hvad det hedder, vi spiller på sådan en server her. Fuck, det har man så helt af. Og hvad det hedder. Vi har nogle rimelig gode ting, fordi vi lige fandt en chest herinde. Eller et hus. Lad os runde. Og hvad det hedder. Ja. Vi er lige startet på den, så det er meget godt. Kom, vi tager bare de her ting, Julius. Ja, bare nakke en træet. Men det snottede det der. Nå, drenge, hvor er I henne? I spawn. Hvorfor? Jeg står lige og skruer mit lyd ned, fordi det var Nej, så du gerne. skal lige vise dig, at du har fået Jylle. Det har jeg gjort. Nå, det vidste jeg ikke. Nå. Dan. Hey, så TPA lige også, så. Shit, jeg er bange på, at der er nogen hernede, for jeg så en hernede lige før. Det er lige meget, om der er nogen. Okay, jeg TPA'er lige til dig. Jeg skal lige have mit sygesvær for dig. Hvad er der overhovedet på det her svær? Hvad er det en chance? Hvad for noget? Nå ja, man startede med sådan nogle chance ting i år. Fuck! Jeg trykker på mellemrum, og så lukker jeg ud åbenbart. Lad os skrue lige ned. I har sharpness 1, hvad det hedder, iron svær. Jeg har 2 sharpness 1, hvad det hedder, diamond svær. Nej, jeg har 3 faktisk. Ja, Shit, der er mange spiders hernede. Giv et til mig. Fuck, finder du lyden hen, der? Jeg ved ikke, hvem jeg skal give dem til. Giv den til mig, Jylle. Mig, Julle. Mig og Lasse, ja. Jonas, vil du ikke også gerne have det? Bare giv dem. Ja, Jonas, du kan få mit svær. Jeg har allerede et. Jeg er ligeglad. Nå, Får I? men vi skal altså Den først lige have, fucking vær! vi skal altså først lige have, hvad det hedder, lavet en base. Og jeg er på vej i en base. Den er mega sej. Hvad hedder vores kanal? Nå, der. Det ved Det jeg er ikke. ikke Nej, faktisk. Jonas. Det er ikke? Nej. Nej. Den kanal, den her video bliver uploadet på, har vi ikke lavet endnu. Nej. JREX. Men rolig. Jonas, du Det skal kommer. tænke navne. Lasse, hvis de så ser videoen, så ved de godt, at det kommer. Så du siger, at det kommer. Det er det sådan... Ja. Ja, det er sådan part 1 af den her serie. Ja. Og det er på, Hej, hvad hedder det? Fluxfactions.net. Hey, Julius, jeg kan se en base. Så Julius, mener du, at det her det er part 1? Ja. Er det ikke part 4? Nej. Nej, Nej! det er det ikke. Ui! Hvad lavede du, Jonas? Jeg hoppede slet ikke lige ned. Døde du? Nej. Så joiner jeg dig i det. Ui, det små så. Et halvt liv! Ja, det havde jeg også. Jeg accepterer lige det der. Kan vi ikke? Vent, hvad er koordinaterne? Hvor sjov, ondt dræbte jeg lamme, det gør jeg ikke. Skråstrej TPA. Det er ikke Nej, for- prøv lige at tjekke lige, hvad koordinaterne i spawn er. TPA, J. Ja, lad os kigge lige. Der er Lasse. Okay. Hvordan det er det nu, man ser kombinater? Det er F3. X minus 6.800. Nej, ja. Y 71.000, præcis. Z minus 62.000. Hvad sagde du X var? Minus 6,87614. Okay. Så skal vi rimelig langt væk. Jeg er tilbage til dig. Hvor er vi henne? Der er en base. Hvor? Et eller andet sted. Halle, hvorfor har I ikke nogen access til kommandoen? Jeg Hvad kan gør se. du? Skriver du skråstreg TP? Nej. TPA. Du skal ikke skrive JRE. Det er en member, smitter Villikvat. Lol. Prøv lige at skrive det. Prøv at se. TPA. Mellemrum J-Rex. Nej, men ikke med stort X. Du skal bare skrive normalt. Jeg trykker sgu da bare på den her. Men så lad være med det. TPA Jeg er J-R-E-X. syg. Jeg røg ned i et hul. Jeg håber, Se der mig er med i selv. den her base. Jamen, det er fordi, du er inde i... Ej, den er sådan pænt rated, den her base. Lige slikket det. Undskyld. Åh, nu var det sej, den her base. Det er bare ærgerligt, det der sprung der. Ja. Men Jonas, du er ny til Faction, og det er så sjovt, når man spiller sammen med folk, der ikke har spillet Faction før. Og de så spørger, om vi ikke bare kan tage en anden base, der er blevet rated. Hvis det er, man finder en. Kan man da ikke det? Ej, det er åndssvagt, fordi så ved folk jo, hvor den er. Nå ja. Man skal det er base under jorden, ikke, og Jule? Ja, det tror jeg. Under Jeg har græs. Så kan vi også få det der farm. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, fordi det er så X, fucking langt. P, farm. Ja, men hallo, det er fordi vi er sådan... Øj, hvad fuck? Er der ting her i?
Hvad fuck, væk bøssen? Hvorhenne? Lige ude på Er spawn. der en, der angriber dig, eller hvad, Lasse? Jeg er død. Kom vi gå ud og nakke ham, Lasse. Jamen, jeg har ikke noget loot. Lasse bare skulle skråstrege kit. Kan man det? Ja. Man kan, der er en masse kits. Dem har jeg ikke, dem tager jeg ikke lige nu. Hvorfor? Jeg kan ikke engang skrive kit. Det har jeg ikke asses. Lasse, hvor var det henne? Var det den her vej? Nej, det var lige ud. Er du i spawn, Jonas? Ja. Lol. I går bare rundt i spawn. Nej, det gør Kom. jeg bare. Må selv vi finder ham og nakker ham. I will find you and I will kill you. Nå, Prøv at lukke det ud, Lasse. det var mig selv, der lukkede ud. Var det det? Jeg er ikke sikker på, hvem der spiller på hvad for en profil. Nej, det er ikke mig. Det er mørkt her. Jeg kan ikke finde ham. Hvorfor Hvor er det? er de smuttet, eller hvad er de? Det ved jeg ikke. Marcel? var- De bor mærkeligt. Og det er de hvor? Sådan, det var mig selv, der slog mit internet fra. Nej, det var... Hold din Jeg kæft. trykkede bare på F3 for min lyd. Ja, det er også mit internet, slog internet fra. Hvor fanden er ham der nakken dig? Jeg har fundet en base til, tror jeg. Green Dust, han hed han. Hvad? Lad lige være. What the fuck? Han ødelagde Yum. Hvem var det? Lasse, Ja. man må altså ikke ødelægge dem nu. Ej, det ved jeg godt. Lasse, jeg har fundet hende. Jeg har fundet hende, der dræbte dig. En gang der var jeg sprang på lyden. Nu kan jeg. Lasse, Hit fire. det var en pige, der dræbte Fuck, dig. jeg fik 5 fire shoot. Hvad fik du? Kit. Lasse, hvor meget liv havde du tilbage? Jule, det der sharpness 1 diamond sværd kan man tage ved at tage kit. Hjælp mig, jeg er uden for spawn. Men det kid er det ikke bare sådan, at man kan tage hele tiden. Lasse. Nej, Jeg er ved at blive dræbt, hjælp mig, seriøst, hjælp mig. Det er det, Jule. Shoot, Jonas, jeg nakker jeg dig er bare bare. sikker på, at man ikke Hallo, hjælp mig nu. Ja, jeg kommer ud. Fuck, I dumme mand. Jeg kommer. Hvor er du? Jeg løber rundt om spawn, jeg har et halvt. Jeg skynder dig, Jonas. Bare Ikke skynd for dig. noget, men hvorfor er de hele tiden løber uden for spawn? Jamen, jeg stod på kanten, ikke? Og så kunne hun åbenbart slå mig ud. Hey drenge, jeg har en enchantment table. Jeg skynder dig. Jeg kommer også. Jonas, jeg kan se dig. Ja, jeg døde. Jeg nakker sviner. Wow, der er meget i de her cheste. Kæft, det bliver groft nu, Lasse. Prøv at se, Jonas, jeg laver bagholdsangreb. Han kan ikke se en fucking skid. Hun kan ikke. You wanna fight, bro? You wanna fucking fight, man? Du får min diamond. Hvad kan du? Jeg kan I got this, bitch. I så det, Jonas. Nej, Lasse, det er mig! Undskyld. Undskyld, rolig. lava. Her, Jonas, har du et svær. Ja, tak. Der kommer. Giv ham en svær, din taber. Du kan ikke se mig. Okay, drenge, vi holder bare party her. Hvorfor? Der kommer en. Hvor? Det var sådan, I PvP og bare alt muligt. Jeg finder bare fucking vilde baser. Ja. Så synes Det er sgu da- Det er ikke. Godt. Okay, ikke smid noget på jorden, fordi det bliver fjernet om 60 sekunder. Ej, jeg har ikke plads til alt det her shit. Bro, nu står hun bare der og kigger på os. Den lille læppe. Wow, hun kan skade mig. Ja, nej. Vi kan ikke skade min kæft, super. Vent, hvis hun går ud på kanten, så kan jeg skubbe hende ned. Hvordan? Jeg stod på den blå kant her, ikke? Og så skubbede hun mig fucking ned. Så jeg stod her, og så skubbede hun mig ned. Fuck, den er smuk. Nu kommer den væk. Nu får vi at vælge det. Drenge, Ja. jeg har 6 enchantment tables. Lasse, kom væk, hun er fuld diamond.
Kom væk, kom væk, kom væk. Bare rolig. Løb mig selv. Det er roligt, jeg skal ikke miste mad for hende. Hvad fuck er det der? Bare rolig, jeg står. Jeg Der står. var Squids gange 32. Hun kommer. Tillykke. Tillykke Kom i med nakken. nævnes. Efter hende. Jeg kommer selv, vi nakker hende, vi er flere end hende. Gider jeg lade være med at råbe? Yes, jeg har det i bedrock. Hvis vi får det der armor, så vil jeg have det. Surprise. Fuck af det. Hun skulle da vildt til PvP. Nok svinet. Med pige. Fuck, jeg har kun 3 HP. Nej, jeg er død. Shit væk! Jeg er i det. Haha, jeg har faktisk en jeg har en ting fra det der kit, hun bruger. Hallo? Jeg kan sgu da også bare tage kittet. Hallo, hvordan får man kits? / kit. Du dræbte mig. Nej, Lasse, det kit kan du ikke bruge. Nej, Lasse og Jonas, vi går med og sejre. Vi starter uden noget. Eller filmer du, Jule? Ja. Og jeg går lige ud og shoppe. Hey, jeg skulle have været inde på den her server før. Nej, det har jeg ikke. Just. Hvorfor kan jeg kun have 3 ting i min ender chest? Og ikke, det bliver en ret kedelig video, når vi bare går rundt og prøver på en base. Jo. Der skal være noget genre bangang. Genre, hvad for en fisk? Fuck hende der, man. Jeg smadrer hende næste gang. Nå, Okay. Nu boller jeg hende Har der. du flot? Lasse, ikke Nej. bruge sådan noget sprog i videoen. Har du købt traps? Nej, jeg må ikke. Nej, jeg afslækker mig. Jule, han har købt traps. Ja. Skal lige have nogle ting, der ligger. Jeg har købt fraps. Og det har jeg bare. Sig, du har hacket det vel? Se mig, så jeg har lige Nej, fundet. jeg har jo lige sagt, at jeg har købt det. Fuck, jeg var vild. Hvorfor skal jeg så købt? Han har ikke en skid købt det, han har bare cracket det, taber. Nej. Wow, prøv at se, der kommer bare sådan. Ja, hvad fuck sker der? Lasse, det er godt nok svært at crack det. Gå ind på et Mediafire link. Tryk download, så har jeg det. Så meget cracket. So much crack, vel? So much crack. Very lol. Very fun. Mm. Very much ice cream. Jule, jeg hugger bare en. For satan. Nå. Hey, fanden. YouTube, jeg stopper videoen lige her. Og så filmer jeg igen, når det er, at jeg er kommet langt nok væk til den her base. Vi står lige om 2 sekunder. Oj, Ses. skal vi ikke gå ind i nether? Ja, Der var vist kommet lidt ud på dybt vand igen, Jule. Dags igen, YouTube. jeg er lidt på det vand. Ja, lidt på dybt vand. Jeg ved ikke, Ja, hvorfor Jule jeg er snakker om kommet lidt på noget dybt med vand. dybt vand, men jeg har fået, Og jeg kan se. fundet noget base noget, eller ikke fundet en base, men bygget en base. Og vi er langt væk, og jeg viser jer ikke, hvor langt væk. Fordi, det gør jeg bare ikke. Malti. Jule, vi får 10 seere, ikke også? Det er sgu da lige meget. Nej, men Lasse, I kan jo stadigvæk join serveren. Og så kan I se, hvor vi er. Ja. Ikke Bare også, sådan. Lasse? Sut. Wait a fuckers. I kan få noget Fuck, der er meget sten Jeg her. kan give jer lige et kisten lidt. Skal I have lidt halal? Lidt halvøje. Fuck, hvad fuck er det for en kiste? Hvad? Altså, det er vores kiste. Nej, jeg tager lige mine ting igen. What? Nej. De skal over i den her. De siger står i ja. den her chest. Marcel, sig ja. Hvad? Sig ja. Hvad skal herover? Kom nu, sig nu ja. Hey. Jeg druk. Jeg når druk. Vil du have noget ild? Jeg har 3 i. Vi skal også lige have... Hvor er vores Nogle vilde kister, vi har, dreng. Ej, kister? nogle kister. Jeg tilføjer lige lidt. Hey, hvor er alt mit træ hen? Det er mig, der ligger loksjen lige nu, så du skal ikke nakke. Lasse, du lægger ikke loks ind i den, hvor der er, der er meget armor i, vel? Jeg har lige Nej. lavet en crafting table. Er det ikke sjovt? Kraftigt. Vi har allerede en. Ja, men jeg har bare lavet en. Og når- Lasse, hvorfor putter... Hvem er det, der hele tiden putter alt det der lort her i? Det er mig. Du lægger Det skal ikke ikke der i, din hund. Alt Står i skal. den anden. Er det lortkisten? Det her over, det er alt muligt i kisten. Og den anden, det er armor, sværd og så videre, våben og sådan noget. Kisten.
Nej, jeg synes faktisk... Nej, Julie, lav lige et hul over den der crafting ting. Så skal der stå en ovn her. Ja, jeg skulle lige til at lave en ovn. Jeg ved ikke lige, hvorfor de lagde på. Hvad fuck vil I? Hvad? Hvem lagde på? Nummer uddyvet. Nej, det var Jonas, der lagde på. Jonas, der ejede samtalen, den taber. Og så lagde han på. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det er lige meget. Det er fordi, han er en hund. Han er et hundedyr. That's why. Det er sjovt, for jeg sidder med en hund, og så er jeg en hund. Og så ser du, at det er et hundedyr. Det var sjovt. Jeg lavede lige en masse chests i stedet for ovne. Hey. Fuck, jeg er bare smart. Hvis I nakker det her, Giv mig en pickaxe. Ad mig selv. ja, så giv mig en pickaxe. Du sagde pik, du er så fucking klar. Hvorfor? Hvor er du var Hey, du er varm, du er. Kæft, du er varm. Han siger, jeg er varm. Derfor er han... Jule. Hvad fanden tog noget af min iron? Jeg ved godt, jeg filmer lige nu. Hvad? Jeg filmer lige nu. Ja, men derfor er mig selv stadig varm. Lad være. Der kommer stone ud af mit inventory. Fucking lorte admins. Inventory, det hedder inventory. Ja, inventory. Prøv lige kig. Ja, fuck det. 9. Det er inventory. Prøv lige kig. Nu får jeg mere stone. 9. 10. Men, base. Jeg havde 6 lige før. Det er sgu da fordi, Marcel, jeg smadrer sten over dig. Er du fuldstændig væk? racist? Nå. Nå. De hygger sig Præcis, lige. fordi jeg smadrer sten over dig. Hvorfor mine level ikke uld, var? Hvorfor ikke uld? Hvorfor ikke noget hvidt uld? Fordi jeg ikke er bøse. Bøse? Så du siger hvidt er bøse? Ja. Racist. Ja, Lasse, du er meget racistisk, når du siger, at hvidt det er bøse. Okay, jeg skal bare lige sige, Jule. Hvad? Og Marcel, Hvad? lad være. Hvad skal jeg lave? En diamond pickaxe eller en iron pickaxe? Iron Du pickaxe. kan bare tage en diamond pickaxe. Hvorhenne? Der ligger en lige i den der kiste. Du er bare varm. Lige der. Lige her, Marcel. Den der, jeg står og shifter på. Ja. Og vi har faktisk ret. Jeg tager bare den normal. Jylle. Ja. Bare tag eller noget. Din anden, den er meget smadret. Det er også det. Og Jonas inde. Nej. Julius, hvorfor flyver du? Nå, Hvad? du stod bare oven på en chest. Ja. Det er fordi du stod sådan kun lige på den, og så lige til du på. Tror du, jeg hacker? Ja. Hackersvin. Okay, altså overhovedet ikke nok til at lave 2 chister. Jule, du, her, i den kiste der, rode rundt kisten, ligger der 16 chests, eller sådan et eller andet, måske 13 eller sådan. Et eller andet bøs. Og Lasse, ingen diamond hose. Lasse, der ligger altså ikke nogen. Nej, Nej, det er fordi, jeg har 8 på mig, Jule. Hvorfor fanden har vi 2 diamond hose? Det var nogen, der bare lå. Det er det værste i Ja. Minecraft historie. Det er hose. Lasse, jeg kan huske det. Den her server, der lavede mega mange diamond hose. Ja, men det er fordi, jeg havde for meget. Vi havde været 32 stacks diamond blocks. Ja, men Lasse, hvem var det lige, der havde skaffet det? Ja. Og hvem var det lige, der brugte det alt sammen? Dig. Nej. Hey, skal vi lave noget clay? Nej, måske lidt spille clay. Nej, okay, dreng. Jeg laver lige et rum herind til, hvor det bliver... Lasse, nu har du lige ødelagt alt det der. Hvorfor? Men det er flot, det der. Det er flot. Det er flot. Det er fordi, der skal stonebrick på, det er jo meningen. Det er storfri. Hvorfor sagde du så, at vi lige skulle lave et rum? Må jeg ikke lave et rum et eller andet sted? Nej. Vi laver om den her vej. Nej, men Julie, jeg smadrer lige rundt om, så jeg kan skulle have en bygge noget stue. obsidian. Derind. Vi skal have en stue. Nej, vi skal ikke have obsidian, det er super. Ja, det er lige meget med obsidian. Nej, kom nu, hallo, så vi skulle da bare rated alt for nemt. Kom nu. Wait. Så kan vi nakke dem tilbage til min. Julie, du mangler hernede, ikke også? Ikke? Yes. Jeg skal bare. Hvor var det, du sagde om at lave det der ekstra rum? Dernede i bunden. Det er nede i bunden. The fuck? Jeg bliver nødt til at tage men Her. dybst. Så har jeg meget lyst til. Hvad fuck sker der, mand? Du skal ikke bande, Lasse. Det er det super. Du skal ikke tale godt. Du skal ikke tale ordentligt. Du skal Nå. kraftet og perk med ikke bande. Hey, nu skal du begynde at tale om per. Du skal ikke være racist, Marcel.
Du dig, der startede med at tale om perker, så sagde Det sagde jeg ikke. du sagde Hvad siger du så? kraftedeme med perkene. Jeg, Du sagde kraftperker. nej, jeg sagde kraft, Kraftperker. nej, kraft. Hvad var det, jeg sagde? Kraftperker. Nej, nej, jeg sagde ikke. I got some iron. Det er også lige meget, vi er ikke racister. Jonas! Han er her ikke. Jo, han er Hvem er det, der har lavet huller? Jonas, lad være. Han muter bare sin mic. Bare lad Jonas være, han er bare grim. Han er ikke mere. Han er tyk. Han er tyk. Vi skal ikke være racistiske mod Jonas. Han er faktisk ret tyk. Og Jonas er ikke en race, Julie. Så siger vi josistiske, hvis de skal være racistiske eller noget. Jeg laver lige nogle flere torches. Jeg har 16 på mig, så lad være. Ja, jeg skal også. Lad være. Lad være. Nu stop. Fuck, det er smukt. Jeg vil lave en diamond hele. Weekly. Ja, jeg fik 8 diamond og 38 nej 32 obsidian. Ulle, Hvad? lad være. Skal jeg slå i dig? Du skal lade være. Jeg kan godt slå dig, undskyld. Ja, Vi var fuck sgu da hende. factions sammen. Jeg har ikke engang joinet min faction. Okay. F join. F join Alex. Og Sådan. jeg kommer til at skrive med kaster. Use a Shelly food join vitamin. Julie, har du claimet det her stykke her? Nej. Aldrig kæde. Har vi Ikke claim. Det skal ikke claimes. Julie, har vi så ikke minuspoint endnu? Det ved jeg ikke, jeg er også ligeglad. Ja, Lasse ved du godt, jeg har en enchanted chestplate. Nej, Lasse Nej, bliver nødt Lasse. til at lukke herind til, mens vi laver rummet. Vi må ikke se noget. Nej, Julie, det må du altså ikke. Jeg har en dør på mig. I er racister, fordi I lukker mig ude. Jeg finder jord her, fordi jeg er swag. Kom nu, Lasse. Ja, jeg har en dør. Ind i vores hemmelige hule. Hvad laver I med det der dødt? Så kan man se en. Ja, jeg kan stadig se en. Har du nogle stonebæk på dig, Marcel? Ja. Har du nogle stonebæk på dig? Så kan man se. De er meget mærkelige. Jeg Ej. tror snart, den her episode, den slutter. Ja, så laver Nå. vi faktisk. Ses YouTube. Og så Ja, så kommer vi tilbage med noget mere rumbygning fra Marcel. på et tidspunkt. Ses.